Sådan der, klokken er, Autotek 6:13 lige nu. Sidder lige og ser noget serverons der her. Og venter på, at jeg skal afsted i skole til noget terminsprøve. Så tænker jeg at tage jer med. Så vi ses lige med, når jeg er derude. Cyklen er på vej i skole. Og jeg er også lidt syg, så det er ikke særlig fedt. Sådan der, så er vi ude. Jeg har fået smidt thumbdrukken på, som jeg sagde i sidste video, eller skrev i sidste video. Var det nu egentlig, og jeg er meget ked af, hvis man ikke lige kan se særlig meget. Fordi jeg er lidt ude ingenting lige nu. Men jeg fik også ved i sidste video, jeg skulle snakke med jer. Men jeg tror, at vi tænker, at vi kører ind mod byen. Så tror jeg det med, at lige for eksempel her, der er en lygtepæl lige deroppe. Wow, fucking nøjeren. Altså, sidste video, der havde det ryst, og det var også fucking meget, der har gjort sådan her. Men det havde det styr. Men ikke i dag, fordi at jeg har, igen, samtidig, jeg kan snakke, jeg er sådan skidt på mig. Og det er pissekoldt, jeg har tykke strømmer på, normalt boxershorts, og normalt skiunderbukser, og t-shirt, undertrøje og hoodie, og jakke, så har jeg sådan en hue på, altså mærkehjelm på, og skihue selvfølgelig. Så ønsker jeg mig en LS2 crosshjelm i julegave af fødselsdagen. Jeg har først fødselsdag i november-december. Nej, i november, så er det jul i december. Så jeg håber at få en ny hjelm der, fordi så kan det være en mounted ind fra, tinmounts.com eller .eu, fuck det noget. Lige nu der har jeg en billig lortehjelm nede fra Tansen af. Ja, så skal vi prøve wheelie igen. Jeg er ikke særlig god til det. Sådan der. Det var lige hurtigt min tid, og det er jeg meget ked af, skete. Nu er vi på vej ned i byen. Så det er også meget lækkert. Fuck, hvad er det her? Og så filmer jeg også på vej hjem fra skole. Wow. Der er ikke så meget lavt, altså jeg er ude over at køre rundt. Jeg er fucking over til weekend. Jeg skrev til en på TikTok, der på weekend. Det har jeg også kun. Lige indtil jeg faldt på et tidspunkt. Så det var ikke særlig fedt. Ja. Bare så er vi på fri fod igen. Hvor jeg filmer igen. Jeg kommer selvfølgelig også til at filme efter skole, hvor der er for det første lyst. Man kan se noget. Det er meget bedre end det her. Og jeg har lige tænkt, at der lige var en kvinde, der var gået ind i mig, for jeg godt kan se sig på baren. Så fuck hende, mand. Men jeg tror, jeg kører på med skole nu. Jeg skal lige hilse på mine venner. Jeg skal lige prøve den her. For han har også et angry. Han har ikke rigtig nogen, han sagde fuldstændig stok. Det er så jeg kan lide, det er grips og thumbful. Jeg kan godt finde på, hvis man kan, kunne være fucking fedt at smide en serum controller i, eller en lariat controller i, hvis man kan. Der er rigtig meget her. Jeg synes, jeg skal se, hvor ja. Der er fucking meget vind lige nu, det er bare ikke særlig lækkert.
ikke særlig god til løjehjul. Vi har brugt én streg ud af det halve time, vi har kørt. Jeg har kørt lidt, jo. Jeg føler hele tiden, at nogen der ringer til mig. Kender jeg godt det der, når man bare føler, at der er nogen, der sådan ringer til en. Det er fucking irriterende. Fuck, vi kører langsomt lige nu. Vi kører fucking langsomt lige nu. Altså, så er vi bare, kan man sige. Men, ja. Det er blevet en del senere på dagen nu. Faktisk så lang tid siden sidst jeg har valgt at optage, fordi at jeg ikke lige magtede her efter skole, da jeg lige havde fået fri 2 sek. Så ja, men jeg er tilbage nu. Og nu tænker jeg bare, at vi skal køre lidt rundt. Så det er lyst, det er lækkert. Så ja. Hvis I endnu ikke har gjort det, så husk at like og subscribe derude. Eller bare sådan, bare like videoen, skriv en kommentar. Hvad I synes om videoen og min content her på Rider, det er min anden video. Ej, hvad der er planlagt lige nu, når jeg filmer den her den 12. januar. Hej! Sådan. Hvad skal vi? Den kan sgu trække på baghjul. Den kan. Det kan den overhovedet ikke. Det er på bagskærmen af. Jeg ved ikke, nej, jeg så det ikke i morges, for jeg optog det ikke, men der var en kvinde, der gik lige ud foran vejen, der det hele kørte. Så det var sgu ikke særlig fedt. Bare sådan midt ud. Jeg var så tæt på at køre lige. Der var en bil. Det var det væk her, vi skal til nogle brænder der. Sleep tomorrow, boy, you're go crazy. Drengrøv! Jeg er nok en af de eneste danske YouTubere, der laver content med Ingways, kun primært. Når vi er 15, køber en Talaria MX5, smider en ny controller på, så kan køre lidt hurtigere end gennemsnitligt. For jeg vil gerne have, at jeg skal køre en del hurtigere, end hvad det egentlig nu må, fordi sådan 30 Talaria, det er jo ikke fedt. Mig og en anden YouTuber, som der laver mange ride-outs, kommer sådan lidt af Ingway. Jeg tror, vi er de 2 eneste danske YouTubere, der laver content med sådan noget her. Så har vi selvfølgelig It's Drip, mit yndlings YouTuber, inden for sådan noget her. Han laver fucking godt i content. Wow!